Hej så. Nu vil jeg vise jer et af mine trick. Jamen, jeg vil vise et trick, hvor du egentlig laver jorden rundt to gange, men på forskellige ben. Hvor du starter med at tage den op. Sådan der. Laver du den der. Og så kan du eventuelt lave noget andet også. Ja, fint så galt. Det synes jeg egentlig er på anden toucher, når du får den rundt, at du skal lave den der. Den skal være rimelig ordentlig, så du får den over på de højre ben. Det er rimelig vigtigt. Jeg brugte selvfølgelig en del tid i gården og skolegården og lave lidt lækkert med drengene, men altså, det er ikke noget, jeg har brugt meget tid på. Men det er selvfølgelig sjovt at lave en masse trick. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.